det går jo super godt i kassen for dig. Du udvikler både fagligt og socialt. Det går bedre end til at starte med. Hvordan har du det selv i kassen? Jeg synes, det går rigtig godt. Sådan har jeg også fornemmelsen, ja. Den sidste aflevering, det gik også, som det plejer for dig, super godt. Det har været en partital, du har fået, og en 20-tal. Så det er en god indtale af det. Du skal nok blive til noget i fremtiden. Du skal bare blive med at arbejde med den samme arbejdsindstilling. Det var alt, hvad jeg havde for i dag. Det var godt. Du vil lige få det der med energi på. Okay. Så ses vi i morgen. Ja, ses.